I denne video vil jeg gå lidt mere ind på tekstoperationer i Python med str-klassen. Når vi skriver et stykke tekst i Python i dobbelte godsøjne, vil det automatisk blive deklareret som et str-objekt. Det vil sige, at min variabel her er en objektinstans af klassen str. Med klassen str følger en række metoder, som vi kan benytte os af, når vi ønsker at manipulere eller på anden vis arbejde med tekst i Python. Og her vil jeg vise jer et par metoder og et par måder, som du kan arbejde med tekst på i Python, men der findes udover det en række andre metoder inden for str-klassen, som jeg ikke vil gå ind på. Her kan du læse mere i den offentligt tilgængelige dokumentation for str-klassen. Metoden lower gør, at alt skrives med småt. Her i min begyndelsestekst har jeg skrevet et stykke med store bogstaver. Efter at have udført lower, er alt blevet skrevet med småt. Metoden upper gør det modsatte. Man kan se her, at nu er alt blevet skrevet med stort. Vi kan også benytte os af funktionen type for at tjekke, om en variabel er af typen string. I det her tilfælde kan du se, at tekst obj er af typen string eller str. Metoden find, den søger fra venstre til højre efter et stykke tekst og returnerer indekstallet for begyndelsesbogstavet der, hvor den for første gang finder det her stykke tekst, som den søger efter. Det vil sige, at i det her tilfælde søger vi fra venstre til højre, og vi søger efter tal. Det finder vi for det første gang her, og metoden returnerer så begyndelsesbogstavet, eller indekstallet på begyndelsesbogstavet. I det her tilfælde er det så indekstallet 13. Vi kan også benytte os af indekstal, når vi ønsker at udgive et bestemt tegn, som er gemt inden for teksten ved et bestemt indekstal. I det her tilfælde ønsker jeg at udgive tegnet, som er gemt ved indekstal 13. Det er så i det her tilfælde bogstav T. Her kan man også benytte sig af kolon-tegn. I det her tilfælde vil det betyde, at jeg ønsker at udgive alle tegn fra indekstal 0 og op til 13, hvorved 13 ikke er med. Det vil sige, at det her det er 0 til og med 12. Det kan man også se ved, at teksten eller de tegnrækkefølgen, som udgives, indeholder ikke bogstavet T, som vil være gemt ved indekstal 13. Metoden capitalize gør, at begyndelsesbogstavet skrives med stort. Så er der metoden strip, som fjerner white space. I det her tilfælde, der tilføjer nogle mellemrumstegn i begyndelsen og for enden af mit oprindelige tekststykke. Og vi kan se, at strip fjerner de her mellemrum. L-strip fjerner white space fra venstre, og R-strip fjerner white space fra højre. Så er der metoden starts with. Her skriver jeg det forkert. Starts with. Starts with udfører en logisk test og tjekker, om tekststykket begynder med et bestemt tegn, hvorved vi kan bestemme, hvilket tegn der skal undersøges. I det her tilfælde ønsker jeg at se, om mit tekststykke her, ABC, starter med A, skrevet med småt, eller om det starter med A, skrevet med stort. Og hvis det ikke begynder med enten A, skrevet med småt eller stort, så ønsker jeg at udgive de her stykke tekst. Man kan så se, at resultatet er begynder med A, skrevet med stort. Det vil sige, metoden starts with er i stand til at skelne mellem store og små bogstaver. Metoden ends with gør det samme som starts with, men kigger så på det sidste tegn i min tekst eller i mit str-objekt. Og vi kan se her, at jeg søger så det her stykke tekst, ender det med tegnet F skrevet med småt. Jeg får så en boolean tilbage, som siger true, det vil sige, at det er sandt. Så det her tegn betyder linjebrud.
Og det vil også blive genkendt af for eksempel printfunktionen, hvis vi skriver det inden for et string-objekt. T i stedet for n, det er en tabulator, det vil sige en række mellemrum. Også det vil blive genkendt, hvis vi skriver det inden for en string. Det kan vi se her for eksempel. Så har vi også mulighed for at fortælle Python, at vi ønsker at skrive tekst over flere linjer, uden eksplicit at angive linjebrud. I det tilfælde kan vi benytte os af tre gåseøjne i stedet for dobbelte gåseøjne. Jeg kan se, at hvis jeg prøver at gøre det samme som op her med dobbelte gåseøjne, så får jeg en fejlmelding. Vi kan også benytte os af enkelte gåseøjne, eller de her enkelte kommentartegn, eller sprogtegn. Det benytter man sig af, når man inden for sin tekst ønsker at benytte sig af dobbelte gåseøjne, eller gåseøjne, som vi normalt kender dem. Så er der også metoden count, som jeg lige hurtigt vil vise. Den tæller de antal tegnrækkefølger, som matcher et stykke tekst, som vi selv overgiver til count-metoden. I det her tilfælde ønsker jeg at udgive de antal, eller hvor mange gange i mit stykke tekst, jeg har skrevet hej. Vi kan også benytte os count til at tjekke, om inden for en række tegn fra et bestemt indekstal til et bestemt indekstal, hvor mange gange inden for den her tegnrække følger et bestemt ord eller en bestemt tegnrækkefølge dukker op. I det tilfælde ønsker jeg fra indekstal 0, som er her, til indekstal 10, som er et eller andet sted her, ønsker jeg at udgive, hvor mange gange der står test. I det her tilfælde får jeg så som returværdi 2. I videobeskrivelsen kan du finde et link til min blog, og her kan du også finde det her Python-eksempel. Der kan du for eksempel kopiere det over til din egen Jupyter Notebook og teste en lille smule for dig selv. Og så kan du også google efter standarddokumentationen for Python og søge efter str-klassen. Der kan du finde nogle flere metoder, som du kan prøve at arbejde med i Python, når du ønsker at manipulere tekst.